Vågn op, vågn op, Emma, sagde lille Karoline, da hun forsigtigt rystede sin søster tidlig en vintermorgen. Jeg har noget godt at fortælle dig. Hvad er det, Carrie, svarede den søvende lille pige, mens hun gned øjnene og prøvede at vågne op. Kan du huske, hvilken dag det er, Emma? I morgen er det nemlig jul. Åh, Carrie, er det, udbrød Emma, som nu var helt vågen. Og vi skal hænge vores strømper op, og åh, hvilke smukke ting må julemanden have med til os. Og sikke fint det bliver i morgen, fortsatte Karoline.